Hey YouTube, og velkommen til en unboxing af en Dan Wesson 4 tommer revolver. Nu skal vi se, at jeg ikke kunne tage det helt korrekt. Jeg har lige landet og bygget min Desert Eagle, fordi det viste sig så, at den faktisk bare er meget dyr at bruge. Ikke defekt. Den kan kun fyre et af magasinerne, og så er den altså også død. Men, så nu er jeg nede i køkken med sådan en revolver her. Jeg har så allerede haft den åbnet en gang, men det var fordi, jeg lige skulle tjekke den i butikken, om den virkede. Jeg plejer at være meget heldig med sådan noget. Så som I kan se, så har man, får man sådan en lille behold her med ca. 120 gram kugler med. 6 patroner til den. Speedloader. En lille umbraco til at sætte de her på. Små skinner til for eksempel lasersigte eller sådan noget. Og en stor en til, hvis du vil sætte et sigte på. Så får du selvfølgelig også revolveren. Fedt chrome design. Den har 1,8 joule. Dens FPS. Skal jeg lige se, hvor høj jeg er. Jeg har ikke læst det hele endnu. Jeg kan ikke helt se, hvor høj FPS den har. Jeg ved ikke, hvor det rigtigt står. Det står på deres hjemmeside, så meget kan jeg sige. Det er så selve revolversættet her. Så købte jeg også to speedloader ekstra til den. Fordi det ville være lidt irriterende, at jeg skulle lade den hver gang. Eftersom den kun har 6 skud. Den føles rigtig godt i hånden og er dejligt tung. Den har en safety knap her. Og så har den en på samme knap som safety, så åbner man den her. Og når du så har gjort det, den hopper så automatisk tilbage fra når du åbner den. Og så kan du skyde. Du kan hive den her af, hvis du hører den her tilbage, så får den vist et stærkere udkomme eller noget stil. Så vidt jeg forstod, hvor han blev solgt den. Og den er i det hele taget bare rigtig god og, i hånden og sådan noget. Så lad os prøve den. En super smart speedloader. Man tager bare lige og lader den. En masse små, alle de her små patroner. Og så trykker du, så trykker man op, og så drejer man på den her, og så er den låst. Så har den en lille knap herinde, så når du trykker på den, så går den ud igen. Kan jeg lige vise. Fordi at så når du har åbnet revolveren her, nu skal jeg lige have den åbnet. Nu gider den ikke lige åbne, jeg får den lige åbnet her. Det forstår jeg ikke. Den er nu også gået i stykker. Jeg har altså lige været nede og købe den. Åh, det kan være, at man ikke kan gøre det, mens den er let. Ja, det ser ikke sådan ud. Nu er jeg lige... Kan det være det? Ja, det var det. Så tager du bare lige patronerne her. Imens du har magasinet helt åbnet. Eller den der helt åbnet. Og så trykker du den ind indtil, at der er en lille metal. Der rammer den der lille metalknop, der er der, rammer den lille knap, der er der, for at låse den op, så patronerne bare ryger ned i. Og så er den egentlig klar til at skyde lige snart og lukke. Altså så selvfølgelig skal du også lige have gas i her. Det gør man i håndtaget. Det er en smart design. Den har sådan to skinner, den lige kører ud på.
Altså den man så har den man behøver ikke umbrakkenøgle for at åbne den på grund af den har den det her lille design med sådan en ting der, sådan en lille hånd ting til at suge op med hånden. Og så ligger man bare gaspatronen i og lukker. Nu har jeg allerede gaspatronen i, fordi jeg testede den i Rhodes. Og ja. Rigtig godt design og og så har man et justerbar sigte her. Jeg har ikke lige fundet ud af, hvordan man justerer det. Men det er jo rigtig godt. Så lad os se den skyde. Ser ud til at skyde rigtig hårdt. Det gør den også. Det er en af de kraftigste pistoler, de har. Så det var egentlig det, jeg har at sige om selve pistolen. Så lad os komme direkte ind og skyde med den. Så er vi klar til at skyde. Det hele skulle være ret. Og lige pistolen ud. Der står, vi kan se, fire dåser. Vi tager og starter med at bruge revolveren på tre af dem. Og det tager vi min Steel Duty 1. Og ser, hvor stærk den er, hvor stærk revolveren er i forhold til den. Jeg lige lidt tilbage, så jeg ikke bliver sjask våd. Okay. Og dåse 3. Wow, det flår helt op i taget. Så finder jeg lige min Steel Duty 1 frem, og så ser jeg med den. Jeg lige at skyde en af de her dåser mere, fordi at jeg ramte 2 på sidste skud. Så kan vi se, hvordan den gør det på en halv dåse. Bier genlader lige super hurtigt med speedloader. Nu skal jeg lige have pakket den ud, så jeg lige et par sekunder her. Så loaded. Og lige at skyde lidt længere nede. Så lad os se med Steel Duty 1. Jeg ved ikke, om der er nogle skud på mig. Jeg har lavet mig hurtigt med 3 skud. Sådan. Så kan vi lige se, hvordan den klarer sig. De har cirka skudt lige mange skud, så de har cirka lige meget gas. Oh fuck. Man kan helt sikkert se, at revolveren er noget stærkere. Her er Steel Duty 1. Den gjorde ikke rigtig noget skade. Og her har vi så revolveren. Den gjorde en hel del mere skade. Her har vi en revolverens revolver, den var et skud, som der lige flænsede hele dåsen op. Som I kan se, der ligger en dåse mere, lidt længere inde. Den ligger her. Det samme, et skud.
Så ja. Lad os se, hvor mange tomme dåser vi kan skyde igennem. Fire dåser op. Vi har allerede ladt pistolen den gang. Jeg tror, den ramte for meget i siden. Ramt. Spot on. Lad os gå ind og se, hvad den gjorde. Okay, den ramte igennem den første. Den ramte også lige igennem den anden der. Og så kan man se en lille bule, der hvor den ramte på den her. Så ja, jeg vil give den 4,5 stjerne ud af 5. Fordi jeg synes, den er mega fed. Den havde fået 5 stjerner, hvis at den ikke havde haft nogen sikkerhedsafstand på banerne. Men den er så kraftig, at der bliver nødt til at være 15 meters afstand. Sikkerhedsafstand for revolveren. Ellers havde den haft fået 5 stjerner fra mig. Så hvis I overvejer at købe den, så synes jeg helt klart, I skulle gøre det. Helt klart, I skulle gøre det. Vi ses i min næste video.